I 2011 bad McDonald's os om at revitalisere deres coin-offers-brand rettet mod teenagers og unge. Coin-offers er en række produkter, der kan købes for mindre. Problemet var bare, at konkurrenterne var begyndt at køre lignende tilbud. Så vi indførte vores egen digitale valuta. En valuta, der kunne optjenes gennem deltagelse og engagement i brandet. McDonald's introducerede coin-hunting. Sådan her virkede det. Vi transformerede almindelige QR-koder til unikke pixelkoder, der lignede de rigtige coin-offers produkter. Hver pixelkode havde værdien af én virtuel coin. Vi fordelte 1 million virtuelle coins over hele landet. Coins blev integreret i reklamer på tværs af alle medieplatforme. Herunder outdoor, tv, web og radio. Og flere uventede steder. På den måde blev jagten på dem gjort til en leg. Det centrale element i kampagnen var en smartphone-app, udviklet specielt til formålet. Forbrugerne brugte appens indbyggede scanner til at indsamle virtuelle coins, når de så dem. Og når de har samlet nok coins, kunne de indløse dem via appen og få lækre coin-offers på alle McDonald's-restauranter i hele landet. For første gang nogensinde hang der penge på træerne. Eller i hvert fald på plakater. Kampagnen mindede forbrugerne om, at McDonald's er den originale leverandør af sjov mad til få penge. Og i stedet for en kampagne, der jagtede forbrugerne, var det denne gang forbrugerne, der jagtede kampagnen. Coin-offers-appen blev den hurtigst downloadede kommercielle app i Danmark nogensinde. Downloadet af mere end 3,5% af befolkningen. Kun få dage efter udgivelsen gik appen nummer 1 på iTunes App Store og Android Market. Kampagnen fik 2 millioner opslagsvisninger på Facebook, og McDonald's nåede de magiske 100.000 fans. Begge dele på blot få uger. Kampagnen fik omfattende mediedækning. Og det bedste af det hele. Coinhunting-kampagnen fik en ellers reklametræt generation til at vente foran TV'et på den næste blok. I håb om at se en McDonald's-reklame.